Hvis vi går ud igen, og så går vi ned i køretøjets indstilling. Her, der kan vi gå ind i alarmsystemet. Og det er altså her, hvor vi også har nøglen. Nu det her, det er en 1300 GS'er, så nøglen den ser en lille smule anderledes ud end nogle af de andre nøgler. Der er to trykknapper. Vi har en BMW-knap, og vi har en pil-knap. BMW-knappen, det er her, hvor du slår... Nu den her cykel, det er med centrallås også. Så første gang jeg trykker her, så er det centrallåsen, jeg slår til. Trykker jeg en gang mere efterfølgende, så har jeg slået alarmen til med tilsensor. Og trykker jeg en gang mere, altså tre gange efter hinanden på BMW-knappen her, hvis I kan se knappen, så har jeg slået centrallåsen til. Alarmen den er slået til, men tilsensoren den er slået fra. Hvis jeg gerne vil slå det hele fra igen, når jeg kommer hen til cyklen, så trykker man en gang på pilen her, og så er det hele altså låst op igen. Men tilbage til TFT-skærmen. Her der kan du gå ind og ændre på selve alarmtonen, om det skal være en, der stiger stille og roligt, eller om det bare skal være en høj tone. Vi lader den bare stå på en høj tone. Og her, som sagt, der kan du også sige fra med tilsensoren. Hvis du ikke vil have en tilsensor på, når alarmen den er der, så slår du bare det her fra. Du kan som sagt gøre det fra fjernbetjeningen manuelt hver gang også. Alarmtonen, det er bare, når du lige låser cyklen, så er der en lille tone på også der. Den kan man altså også slå fra, hvis det er, at man ikke lige vil have tonen på, men blinklysene, de blinker stadigvæk lige. Så har det bare en, så har cyklen indikeret, at alarmen den er slået til. Jeg synes, det er meget rart lige at have tonen på, så vil den stå. Du kan også sige, at alarmen den skal slås til helt automatisk, når det er, at du tager tændingen fra. Det gør vi hernede ved den, der hedder Arm Automatic. Der vipper vi til højre med multihjulet. Når det er, at vi så tager tændingen fra cyklen her, jamen så slår den alarmen automatisk til efter et lille minut til to. Jeg er ikke selv stor fan af det, så jeg slår den lige fra igen. Lige den her cykel, den har som sagt centrallås, så der kan du også sige, at du gerne bare vil have, at centrallåsen den bliver slået til, når det er, at man tager tændingen fra på selve cyklen. Men nu sidder der ikke nogen tasker på den her, så det er der ikke nogen grund til, at vi slår til. RDC, det er selve dæktrykssensoren. Og her, der er så bare et lille bitte flueben, som I kan se herovre til venstre, i at den giver en advarsel på selve TFT-skærmen, hvis det er, at dæktrykket det ryger under det anbefalede niveau. Hvis man nu ikke vil have den her advarsel op på skærmen, så kan man altid bare vippe til højre her, og så er der stadig dæktryk på, men den advarer der bare ikke, hvis det er, at den ryger under det anbefalede niveau. Igen, en sikkerhedsforanstaltning, så jeg synes, det er en meget god ting at have på. Så har du selve lyset. Der kan vi også gå ind og ændre lidt på lyset. Vi har den, der hedder Auto Daytime Light. Det er automatisk kørelys foran. Når det er, vi tænder den her cykel og kører, så er der altså automatisk kørelys på foran. Og lige nede under her, så har vi Additional Headlights, hvilket er tågelygterne. Det vil sige, at når vi tænder cyklen og kører, så er både tågelygterne de er tændt, og det almindelige kørelys foran det er tændt. Selve nærlyset i forlygten, det er ikke tændt, men det tænder cyklen selv automatisk, hvis det er, du kører ind igennem en tunnel, og den registrerer, at det er for mørkt, eller at du kommer til om aftenen, og det bliver mørkt. Så tænder den selv for nærlyset. Op- og nedblænding af fjernlyset, det skal vi selv klare. Der sidder en lille trigger på venstre side af styret, helt omme bag farpiloten, hvis det er, man har det. Og når du vipper den ind mod dig selv, så blinker du med overhalingsblinket, og vipper du den fremad, så låser du den fast til, at du tænder for fjernlyset. For at slukke det igen, så vipper du kontakten meget simpelt ind mod dig selv igen. Det, der hedder komfortblinklys, som er hernede i bunden, det er selve autosluk-funktionen på blinklyset. Det er simpelthen, hvis det er, at du ikke vil have det på, så kan man slå det fra her lige ved at vippe til højre, så fjerner den fluebenet. Jeg sætter det lige på igen her, for jeg synes, det er en meget god ting at have på. Måden det fungerer på, det er, at selve cyklen den registrerer, når du begynder at blinke, så måler den på, at du begynder at bremse, og så måler den på, at du begynder at gas op igen. Så hvis det er, man gerne vil prøve, at den selv slukker blinklyset, så når du kører hen til et T-kryds, så begynder at blink, og så begynder du at bremse stille og roligt, ligesom du normalt ville gøre. Når du så har drejet af, så giver du den gas, og så når du har skiftet gear cirka to gange, så har den selv slukket for blinklyset. Vi lader alle de her indstillinger stå på, for jeg synes, det er en god ting at have, at der både er lys, både i tågelygter, på blinklysene, at der er autosluk på dem, og så også, at der er kørelys på. Så har vi altid masser af lys, og der er en god chance for at blive set derude. Vi går tilbage igen, og så er der den her super, super sjove indstilling, der hedder Shift Light. Og mange, der har kørt racercykler, de kender den her indstilling.
Hvis vi går ind i konfiguratoren her, så kan I se herinde, at det er simpelthen Shift Light. For at forklare det meget simpelt, så er det simpelthen den her lysende, blinkende lampe, der sidder herinde. Og den indikerer altså, når det er, at du skal til at skifte gear. Selve omdrejningsbegrænseren, den har vi hernede. Det er den, der hedder 9500 omdrejninger på den her cykel. Det her, det er jo en boksermotor, så den har ikke helt så mange omdrejninger, som hvis det nu havde været en 4-cylindret racermaskine. Men den her, den hedder som sagt 9500 omdrejninger. Det er der begrænseren, den ligger. Og selve shift lighten, den vil jeg gerne have til at begynde at blinke, når jeg rammer omkring 8000 omdrejninger. Du kan godt sætte ned og så sige 7000 omdrejninger. Der vil du gerne have den begynde at blinke fra, og så op til de 9500. Så vælger du den simpelthen bare lige ved at vippe til højre med multihjul, og så vippe til venstre for at gå ud igen. Når det er, vi bruger sådan en shift light som det her, så er det fordi, man kører lidt mere frisk til. Så jeg vil gerne have den helt op til 8000 omdrejninger. Så begynder den at blinke, og så ved jeg, at jeg skal til skift. Der er mulighed for, både med lysstyrken at ændre den, men der er også mulighed for selve frekvensen, hvor hurtigt den her lampe den skal blinke. Den står til 4. Den står til 4 Hz. Vi kan også sætte den op til 8 Hz, så blinker den meget, meget hurtigt. Og ellers så kan vi sætte den ned til 0 Hz, og så er det altså bare et lys, der kommer på. Vi sætter den lige på 4 Hz, fordi sjovt nok, så 4 Hz, ligesom den blinker her, med den her hastighed, det er nøjagtigt samme hastighed baglyset, det blinker med bremselyset, hvis det er, man bremser rigtig, rigtig hårdt, og motorcyklen den har det, der hedder Dynamic Brake Light, eller dynamisk LED baglys. Så er det altså den her funktion, hvor lyset blinker i samme hastighed, hvis det er, man bremser ekstra hårdt op. Vi går ud igen her, og så har vi lysstyrken på den. Der kan vi så skrue lysstyrken ned, hvis det er, vi gerne vil have den ned på 50%. Og det kan være svært at se på kameraet, ellers hvis jeg sætter den ned på 20%, så kan man godt se, at den ikke er helt lige så kraftig. Men jeg sætter den helt op på 100, fordi det er jo et lys, jeg meget gerne vil se det her. Så har vi til allersidst her Køremodes Pro, og der kan vi simpelthen gå ind og vælge, hvad for nogle køremodes vi har på knappen Mode, knappen over på højre side af styret. Vi har altid 4 køremodes, der kan være kodet til den knap derovre, og herinde, det er her, vi koder de forskellige køremodes til. Som I kan se, så har vi både Enduro, vi har Dynamic, og vi har Rain og Road. Det var de tre, som var sat på med et lille flueben her. Jeg har fjernet Enduro, og så kan I se, så lige pludselig bliver både Eco Mode låst op, og der bliver låst op for Dynamic Pro og Enduro Pro. Og det er som sagt, fordi der er maks 4 køremodes, der kan være på køreknappen over. Som sagt, nu har jeg lige ved betøje her, så det gør på selve knappen her, så har vi Road, vi har Dynamic, vi har Enduro, og vi har Rain. Jeg sætter den på Road igen, så fjerner jeg den her Enduro en gang mere, og så siger jeg, at jeg vil gerne, i stedet for Dynamic, så vil jeg gerne have Dynamic Pro, og jeg vil gerne have Enduro Pro. Hvis det er, at vi lige hurtigt tager knappen igen, så trykker vi her, så har vi altså Dynamic Pro, og vi har Enduro Pro. Vi har Rain, og vi har Road. For at indstille selve Dynamic Pro-moden, det kan du nemlig selv indstille. Så går du ind i den, der hedder Konfiguration. Og herinde, der kan du altså gå ind. Der er simpelthen vejledninger, hvor der står herover med tekst, der ligesom indikerer, hvad det er, du ændrer på. Og ellers så har du herover med et lille hjul for at vise, hvor meget du skruer op og ned. Her, der er det selve motorbremsen, du kan skrue op og ned for. I Dynamic, der vil jeg gerne have den bremser rigtig hårdt på motorbremsen, så vi lader den stå på Dynamic. DTC, det er traction controlen, den dynamiske traction control, og der kan du altså skrue både op og ned for traction controlen. Og som sagt, som I kan se, så hver gang jeg skruer op og ned, så er der altså mulighed for, teksten herovre den ændrer sig. Og lad os sige, hvis vi holder den her i Road, som den egentlig er standard på, jamen så står der her, at den er optimeret til høj stabilitet. Og en wheelie kan man godt lave, som sagt køre en lille smule på baghjul, men den løfter ikke forhjulet ret højt op. Hvis der jeg skruer en lille smule op her, så er det mere performance, altså du får mere, du får flere kræfter igennem hjul, det må gerne skride en lille smule mere ud. Og så er der en lille wheelie, det kan man også sagtens lave her. Og hvis jeg skruer den helt op til Dynamic Pro, jamen så er det simpelthen, at den er optimeret til banekørsel, og her der er altså wheelie, den bliver ikke stoppet, hvis det er, at du prøver på at lave en wheelie. Så her der kan du altså komme ret langt op på baghjulet, hvis det er nu det, man gerne vil. Vi lader den stå, som den gør.
Så er der selve ABS'en, der kan vi altså også gå ind og indstille den, og det er, hvornår ABS'en den så skal slå ind. Her, der kan vi også sætte den helt ind, hvor det er, at vi faktisk siger både ABS, altså kurve ABS'en, og den her lift-off, altså forhjulslettende sensor, at det bliver deaktiveret. Og det gør faktisk også, at baghjulet, det må vi gerne blokere. Som sagt, du kan skrue op og ned, som du nu har lyst til, for at få den til at være lige præcis, som du gerne vil have. Vi lader den stå, og ellers så den aller sidste indstilling, det er simpelthen bare, hvor du kan nulstille den til fabriksindstilling. Det gør jeg lige her med det samme. Som sagt, Dynamic Pro, Enduro Pro, det er de her køremode, som du selv kan indstille. Og ellers så er der Enduro, Dynamic, Rain og Road og Eco. Og de her Eco, Rain, Road, Dynamic og Enduro køremode, det er dem, der er indstillet fra BMW af, fra fabrikken af. Jeg vil anbefale at køre i de her køremode, som er indstillet fra BMW af. De kender jo cyklen rigtig godt og ved præcis, hvordan det er, den skal køre. Er man til mere banekørsel? Jo, så kan man godt gå ind og ændre i Dynamic Pro og få den opsat, så man kan få cyklen til at reagere præcis, som man gerne vil have det på en bane. Og igen, er man rigtig prof til at køre offroad og køre i grus osv., så kan man også gå ind og ændre på Enduro Pro. Men jeg vil klart anbefale bare at bruge Enduro og Dynamic Rain og Road. Det er mere end rigeligt til ganske almindelige landeveje her hjemme i Danmark. Det var alle indstillingerne under selve køretøjets indstilling.